Løg er sådan noget. Ja, det er der noget ved at være. Åh, det er det. Ja. Hvad var det? Hvad er det? Var du der for dig? Ej, hvor er jeg ikke. Det er dig. Hej med dig. Du gemmer dig her. Ja, du har slet ikke set ham, nej, så ser du næsten helt forskrækket. Det har du planlagt. Du har helt mørk farve. Ja, vi skal have lige camouflagetøj på, ikke? Ja. Det er det.